Ja, der vil skal af nu. I morgen til aften. Ja. En lille Det er en bille. lille forhjul. Ja. Skal du ikke have sådan en ny saks, Jane? Jo, den er så døv. Ja. Rumlet. Omkring 5 grader om natten ned til mellem 2 Det er graders rumlet. frost og 3 graders varme. Man skulle så gøre kærligt eller efter. Nej, jeg så fik køb. Hvorfor? Har du nogensinde set Breben købe noget før? Jeg har sagt noget en gang. Med lyse tændte der. Jeg synes, den er så flot, den der. Hvis du ikke det på loven på. Nej, det kan jeg ikke, men jeg siger, det er jo ikke snakke noget. Jeg vil prøve, om jeg kunne blive lidt bedre. Jeg synes, det var lidt sejt. Nu vil jeg lige prøve at grille. Det her er Også en gang større skin. nej, det var bare fordi vi vendte ned. Ja, det smager godt, Jane. Det var godt. Jeg vil hermed bede prins Joachim og Jes Alexander Mandy om at afsløre de to muligheder. Der er på det klæde, der tilslutter malerierne. Den forsvandt, det er designet af dronningen. Der er slottet, men der er også kommet. Tanken bag den har også glædet vores familier. Alle skal vide. Altid de seneste og sejeste på CD Top 20 til glædelig julegavepris kun 139,5 i Superbrug. Og jeg har fået overblik, så nu er der endelig momsafregning til tiden. Sæt din bolig an. Boligsalg på TV2. Jeg lytter efter, hvad jeg siger, ne? Jeg råber og skriger som gal hund. I hold fast i mobiltelefonen. Jeg alligevel ikke bruger han i fodbold, ne? Første kvartalsafgift og de første 10 timers samtale.
julegaven. Jeg tror de andre 7 foregående år laks, og så snaps. Der er bare forskel i hvor den er skåret ud. Jeg plejer at skære ud med den elektriske kniv. Ja, 1,3 kilo. Du kan bare blive det mørkt. Bare en spæktor. En smag det er godt for gagen. Det må ikke spise det der. Det er godt for gagen. Ja. Så skal jeg nok have med. Så skal der marcipan. Du regner sgu da derude hele tiden. Nu må du sgu bare låne en ham. Kevin Costner er en topprofessionel livvagt, der får til opgave. Så er juletræspyntet færdig. Har I nogle pakker, der skal ud? Julen 1995. Or is somebody out there? Special agents Mulder and Scully have explored mysteries from killer diseases to killer cults, from circus freaks to alien hitmen. And still, the search goes on for the one undeniable piece of evidence that will make all of us believe. I'd seriously reconsider bringing this to the media if that's your intention. Right now, so it wouldn't happen again. Just X-File. Then nothing we